Glædelig jul. Happy Christmas. Happy New Year 2026. What are your dreams? What are you going to do in the future? Tell me. I want to know. Bye bye. And by the way, my name is Tumasundre. I come from a very dark place called Bormose. And this is the style I have here. It's the style to be a little bit naughty and, I mean, just look good like me. So, fresh, I see you because we are so naughty, right? Oh, I mean, guilty. Nej, nu skal det ikke være længere. Det er et meget kort afsnit i dag, fordi min traktor er gået i stykker. Og vi bor på landet jo. Brugmose, det er langt ude på landet. Nå, men så er traktoren er gået i stykker. Så jeg smutter lige ud over den. Ses. Ja, altså, jeg tænder på den. Sætter mig op på den. Og så skal jeg altså samle sten. Det er vel den tid, vi samler sten. Ja, om sommeren bliver vi hø, og om vinteren kløver vi gerne noget brænde, og får det hele til at futte rundt. Kakkelovnen. Brændeovnen. Og jeg er gået over tid. Ses.